perleporten. En baby kom til verden for en paradisets port, født af den lykkeligste kvinde. Luk os ind, luk os ind, vi vil leve vores liv der, hvor intet kan fange os ondt. Syv faldende engle og 40 røver var forsamlet der på fortovet, hvor hun stod. Der var ingen, som bemærkede ham, som stod i kredsens udkant, trods de sår, han bar på hånd og på fod. Alle talte løs på en gang. Alle havde noget, som nu måtte siges. Alle gav de deres besøg det bedste, de havde lært sig. Og deres mumlen kunne høres langt omkring. Og sådan gik det til, at rygterne spredtes, spredtes som blade i vinden. Og en værdig kom for øer havde helt sin egen mening. Megen alvor lags for dagen, skabte kaos overalt, hvor historien blev fortalt. Drejet om de mest bekvemme hjørner. Fem flere blev til mere end 40 høns. Protester og rammeskrig hørtes. Til sidst var der ingen, der forstod, hvad man talte om. Men kniveren ville ingen ende tage. Og de snakkede løs i dag og i år. Der er tisler på din sti og tårne på din vej. Og du indser, at hele verden holder sammen mod dig. Præcis som alle andre går og føler. Moralen er, at ingen slipper udenom i køen. Alle vil vi hurtigt frem til kassen. Han skal våge for at se noget som helst, før alle andre har fået deres tur.